som I kan se. Og der er 7 grader, og lidt skyet, og noget vind. Og så er der noget vind herover også, derovre ved den der ø. Og der er vind herovre på Bornholm, der er herude, som I kan bare se. Og 11 grader deroppe på Sjælland, der hvor jeg kommer fra. Og så er der bare skyet og nederen der hvor I kommer fra. Og på Fyn, det tror jeg ikke, der er rigtig nogen, der kommer fra. Men der er i hvert fald 11 grader og meget sol. Og der er bare sol heroppe ved Sjælland. Og lidt skyet oppe i Nordsjælland og Østsjælland. Her har vi så vejrudsigten for i dag, og det var hyggeligt at lige snakke til jer, men nu, det var så slutningen på dette lille indslag.